Hej. Vi laver det her indslag om, at vi synes, at skolen trænger til en kærlig hånd. Vi synes, at klasselokalerne er meget slidte, og at tingene er meget gamle, og de er også tit ødelagte. Jeg spørger dig lige om nogle spørgsmål. Synes du, at skolen trænger til en kærlig hånd? Hvad synes du, man kunne gøre bedre? Hvor står at borgerne ved dig? Og så en af borgerne ved en ryg med bordplade. Har du andre ting, du synes, der er træls? Tak for svaret. Synes du, at skolen trænger til en kærlig hånd? Ja. Okay. Hvad synes du, kunne gøre bedre? Altså sådan lidt maling. Eller tegnebilleder. I synes ikke, malingen er helt okay? Nej, fordi jeg kan godt få noget, og det bliver altså skørt. Prøv at se. Prøv at se den der. Ja, du synes... Ja, du kan ikke lide graffiti, eller hvad? Okay, du synes, malingen er slidt. Ja, okay. Tak for jeres svar. Tak. De fleste klasser vil gerne have en sofa, men der er få, der har en. Vil I gerne have en sofa i jeres klasse? Ja! Hvorfor vil I det? Det er bare sejt. Var det det? Ja! Godt. Vil du gerne have en sofa i din klasse? Ja, helt klart. Hvorfor? Fordi det er sådan meget hyggeligt, og det gør måske også, at man bliver sådan meget tættere i klassen. Det styrker sådan et sammenholdet. Men nu er det selvfølgelig det, der er ikke helt er plads i klassen, og det der. Så, ja. Men det var det for det. Hvad?